Okay, nu skal jeg fortælle jer noget vildt. I dag er min sidste dag med undervisning i en skole. Skolerelateret undervisning. Ever. Klokken den er 20:08 den 9. april. Jeg skal virkelig tage afsted. First of all. Jeg er på vej i skole. Jeg skal have intro til bachelorforløb i dag, så det er ikke fordi, jeg bliver færdig med skole i dag, men jeg bliver færdig med sådan fysisk undervisning, fordi på det her fag har vi kun én undervisningsdag, og så selvfølgelig vejledninger og sådan noget. Men det er sidste dag, hvor jeg skal sidde inde og have en klasse, kan man også sige. Så det er fuldstændig sindssygt. Nu vil jeg lige tage skolen ind her. 25 minutter og lidt trafik, så det er lidt okay. Jeg skal virkelig afsted. For jeg vil gerne lige være der i lidt god tid, you know? Jeg har ikke været i skole længe, må jeg ærlig indrømme, så det bliver sådan lidt... Det er helt skørt, at jeg skal op i skole i dag. Altså, det føles sådan helt mærkeligt. Men jeg vil høre noget musik, og så har jeg selvfølgelig lavet mig en iskaffe to go. Skal vi lige smage på. Mumme. Og så vil jeg ellers bare komme afsted og tage med på den her dag. Jeg skal komme i skole 3 timer, så det er dejligt. Ej, kan vi ikke lige gå i kantine? Jeg vil gerne se kantine. Jo, det vil jeg faktisk også gerne. Kan man få en bolle med smør og ost? Jeg tror, de er væk nu. Nej. Er det de hele samme, der laver noget? Nej, det er en ny kantine. Ej, så heller ikke. De laver gode kartofler. Tror jeg, de ved, om de bliver fyret, tror jeg. Gode kartofler. Søren. Klokken er 10:50. Vi har siddet og haft lidt undervisning i bachelor. Hvordan vi skal skrive vores bachelor. Ja, det skal regne i aften og 2 timer. Lige omkring 100 gange. Sådan noget. Sådan noget. Og vide det. Det er bare det første, du tjekker, når du står op. Kom lige ned i kamerahøjde. Jeg stiller. Julia tæller. Prøv at stille op. Ved siden af mig. Jeg er slet ikke så høj i virkeligheden. Bare sådan. Ej, kan du godt tage en thumbnail? Jeg er virkelig fladhovedet i dag. Kender du det? Fladhovedet? Det var jeg. Eller nej, jeg var lidt. Se, du kender det godt. Nej, jeg var ikke flad. Jeg var det omvendte. Mit hår sad lidt for højt. Storhovedet? Nej, I kender det, når en hår sad sådan lidt puff. Vi har fået i hvert fald bare lidt at vide, hvordan man skal skrive sin bachelor. Jeg kan mærke, at jeg er blevet lidt mere... At jeg har fået 2 nye idéer. Ja. Eller 1 ny idé, ja. At jeg er blevet lidt mere motiveret til at skrive den. Sådan. Lad være her. Vi har fri 2 måneder. Det er også første gang, du var her et år. Hold op. Vi har fået en ny skole, der er mega flot. Her kan I se noget af den. Kæmpe. Prøv lige at se den her. Kantine. Nej, det ser så lækkert ud. Oh my god. Ikke salat. Nej. Der er nogle gange, så er den der også med trøffel. Nej. Det smager bravende. Koster de 30 kroner på den. Skal vi ikke spise frokost her? Det skal vi da. Det vil jeg have. Det er så lækkert. De der kartofler. Når jeg ser det her. Spise. Ja. Så vil vi gerne fortælle jer nu, at vi har gennemført sidste skoledag. Fri fra skole. Vi skal over købe karameller. Ja, klokken den er 10:01. Vi har lige siddet og spist frokost, som vildt om vi fik en liter kartoffelmad, jeg vidste tidligere. Og nu kører vi til Uganda. Vi kører til Uganda. Nej, vi kører til Uganda ismejeri. Jeg har aldrig været der. De har den bedste mango-suppe. It doesn't treat you right. Er det det samme som ismejeriet? Nej, det tror jeg ikke. Mango. Nej, let's go. Jeg kan mærke, det bliver en god dag. Jeg tror ikke, jeg er så god til at blokke. Vi er kommet frem til Uganda, og det er det hyggeligste sted. Se alle de her grøntsager, og de har de smukkeste blomster, vi har lige stået. Vi kan næsten ikke forstå. Sådan et kæmpe bund tulipaner, 75 kroner. Og herover de smukkeste roser, 40 kroner. Så billigt og så smukt. Og så er der is lige derinde. Få lige at se. Mumme. Den der smagte sindssygt. Hvad har du taget? Lige slap det der i slow motion. Jeg har taget hvid chokolade hernede. Meget hvidt og stort. Så har jeg taget en citron. Så der smager også sindssygt. Virkelig god. Du har fået mango. Og romkugle. Jeg har taget, det her det er mit, det er nok det bedste issted, synes jeg. Nu har jeg ikke prøvet ismærket. Det er ikke så god men, at spoile lidt, egentlig. Er det hvad? Det er sådan noget, nogle ting, man godt gav ikke. Nå, true. Det ligger i Lyngby. Nej, det ligger i Kastrup. Deres mangosuppe er så god, det forstår jeg ikke. Og så den, jeg har taget nedenunder, det er deres hvid chokolade med hollakris. Og så er det lækkert. Det bedste kommer til. Nu køber vi en buket roser til hinanden. Stem på. Okay, stem i kommentaren. Skriv kommentaren, så kører vi tilbage næste uge. 100% den, du har i hånden. Den. Ja, og det er jo, der vil jeg jo faktisk sige, de hvide. Den her er altså også pænt. Fuck, I er dårlige til at hjælpe. Nu skal I se, hvad vi har valgt. De har pakket blomsterne fint ind. Det har mænderne gjort til os. Se, hvor er de søde. Det er sådan en lille baby. Og vi har købt den til hinanden. Hvem har købt den her til mig og jer? Det har jeg. Så vil det sige, at jeg har købt til M.
og Emma købte til dig. Mm. Sødt! Jeg er lidt glad for min egen blomster. Også mig meget. Stop. Jeg skal køre med dem. Jeg synes, det er en blomdeling. Det skal være med os. Ja, sødt. Prøv at tænke på, hvor glade piger kan blive for blomster. Det er så lidt, der skal til. Hentydning til Peter. Skud ud. Se, hvem jeg er kommet hjem til. C'est moi. Supporter. Mm-hmm. Tænk på. Udbreder det. Klokken den er 3:30. Lige pludselig sygt nok, at jeg fik fri klokken 12. Og jeg satte bare lige pigerne af ved skolen igen. Og så sagde vi farvel, og så kørte jeg hjem. Og så har jeg siddet her i 10 minutter eller sådan noget. Mm. Bare lige snakket. Men nu skal jeg lige vise Peter det der klip fra kantinen med vores lækre frokost. Jeg har glemt jer. Klokken den er mange. Klokken den er 5:30, men der er heller ikke sket særlig meget siden sidst. Jeg har fået puttet blomsterne op i den her vase, og jeg tror, at jeg har valgt en lidt for stor vase, hvis jeg skal være helt ærlig, så det ser ikke så vildt godt ud. Men så magtede jeg ikke at lave det om igen. Og så har jeg drukket en kombucha, og så har jeg snakket med min mor. Det er det, der er sket. This one, det er min yndlings kombucha i hele verden. Det er ingefær fra Lisk. Og jeg er sulten. Jeg er lidt sulten, men jeg har lovet at købe Peter til Øresund, hvor jeg lige kommer fra, basically, fordi min skole ligger der i byen. Men han skal til Champions League Night. Det skal også passes. Jeg tager knækbrød. Okay, what are you today? Knækbrød. Kyllingepålæg. Det må man godt lige spise on the go. Peter han kører til Ørsted, for jeg gider ikke køre begge veje. Så tror jeg, at jeg tager i Fields, nu hvor jeg er derude. Og lige henter en pakke, fordi der er en pakke, der er blevet sendt til vores gamle adresse. Så. Og så kigger jeg lige lidt. Nu må jeg lige kigge i nogle butikker. Kender I det? Man kan også godt lide sådan en aften, så skal jeg være alene, og så kan jeg gå og kigge i butikker selv. Jeg kan bare sidde og shoppe alene. Jeg kan også bedst lide, at du shopper alene. Hvad? Se, du vidste godt, det var lidt hårdt, så du kommer om for at give mig en krammer, hvis nu. Nu går det ikke. Ja. Jo, du gør. Nej. In case. Skål på den. Nå, vi er lige kommet frem. Jeg har sat Peter af, og så var jeg egentlig på vej i Fields. Nu er jeg lige holdt ind til siden, bare lige fordi jeg lige vil sætte jer op der, så jeg kan stå lidt bedre. Så jeg kan køre og snakke. Jeg ved ikke, om det er mærkeligt og dumt og sådan lidt. Men jeg er en meget paranoid person, vil jeg sige. Jeg bliver faktisk meget lidt bange. Og så kører jeg hen mod Fields. Jeg kører sådan forbi nu. Og så kommer der bare sådan en ung mand gående, der ser virkelig creepy ud. Ude foran med solbriller, og der er ikke noget sol. Og natbukser på, og går sådan og holder armene sådan her om sin jakke, holder dem sådan til. Og det er sikkert ingenting. Men jeg bliver bare så bange, selvom, altså, der er nok ikke sker noget igen. Men bare lige med feels og sådan, det ved jeg ikke. Jeg fulgte bare lige med mavefornemmelse, og så var jeg sådan, ej, det var sgu ikke så vigtigt at komme i feels i dag. Og hente den pakke. Det kommer ikke lige til at ske. Så nu kører jeg forbi Fields. Jeg kører lige på bussen. Jeg håber ikke, at det er for træls for jer. Og så kører jeg hjem. Klokken den er sådan 20:06. Og jeg har egentlig tænkt af, at jeg meget hellere lige vil nå at gå rundt og bruge penge derinde. Jeg ved, det kommer også bare til at bruge penge. Så det er meget sjovt, for jeg føler mig stadig virkelig hjemme herude i Øresund. Selvom det er jo det mest røvsyge sted, hvis man spørger mig og de fleste andre. Koldt og træls og kedeligt og ikke særlig charmerende at kigge på. Men det var bare sådan, min første lejlighed var her. Jeg boede her alligevel i 2 år, så jeg er gået meget rundt i Øresund. Så jeg føler mig meget hjemme, men også glad for, at jeg ikke bor her længere. Jeg er blevet vild med guld i munden. Det kan godt være lidt late to the party. Det var før du mødte mig, som også ligner dig. Og hvad kunne ledet ikke være glad til, hvis det var inden du var gået her. Jeg elsker den her sang. Vi ender i nat, danser lidt med piger. I øjnene sidder med frien på ned. Med din smag i fyr, tror at jeg kaster forkert. Jeg er kommet hjem igen, og jeg er faktisk lidt træt. Lidt tired. Så har jeg været tidligere op, og så har jeg bare ikke vant til at være i skole, så der var det kun 3 timer. Og så ud og lave noget efter skole og sådan noget. Det er en hård dag for mig i forhold til, hvad jeg plejer. Men jeg vil komme op, og så tror jeg, at jeg vil få mig noget mad. Klokken den er også mange, og jeg er lidt sulten. Jeg skal heldigvis bare have nogle rester fra i går. Det er faktisk rigtig glad for, at jeg gemte nu. Se, jeg skal lige ud og fjerne hønderne, fordi det begyndte at dryppe lidt. Og vi har stadig hønder ude på terrassen. Så kan jeg lige hurtigt vise jer vores terrasse. Siden jeg har vlogget sidst, jeg tror ikke, jeg har vlogget ude på terrassen, så jeg har ikke set noget. Virkelig fået fikset derude. Hvis I følger med på Instagram, så har I set det, der opdaterer dagligt. Følg med der, anyway. Hvis I lige skal se, så har vi sådan fået renset den her terrassen. Fordi at den var sådan næsten grønt før, fyldt med alger. Den er virkelig blevet fin. Og så tænker vi at give den sådan en lille smule olie, når det bliver lidt bedre vejr. Så herover har vi grillen. Og så har vi krydderurter, det har vi købt i går. Jeg synes det er ret cute til sådan over grillen.
Herover har vi en tomatplante, som vi også købte i går i Plantorama. Bare lige, det er bare sådan lidt spændende at se noget gro, you know? Det her, det er sådan det, der hvor der er sket mest. Vi har nemlig købt et sæt, bare for Bilka. Det er bordet og stolene er for Bilka, og så hønderne, de er fra Jysk. Og det ser bare så godt ud. Det ser virkelig, virkelig godt ud, og sådan så god plads i forhold til, det er jo en lidt sådan smal terrasse, men vi ikke har plads til det der. Det synes jeg er så lækkert. Og så her var der ikke sket så meget andet, end at jeg har plantet hortensia her. Så har jeg plantet nye ting i altankassen. Der er lidt basilikum, og så er der bare nogle sådan fine blomster, som er Peter, vi fandt i går. Lidt rosmarin. Og så kommer der to lounge stole her, så man kan sidde sådan godt over i det her hjørne. Og så skal det her selvfølgelig lige væk. Men det er sådan opdateringen fra terrassen. Nu vil jeg lige få de her hønder af, fordi at, nu er det godt nok stoppet med at regne. Det er lidt sjovt vejr, men jeg tror, det skal regne i nat, måske også i morgen, så dem vil vi lige få ind. Det er sådan lidt hyggeligt at have en lille terrasse og lidt sådan blomster og planter, man kan gå og passe noget. Det elsker jeg. Whoop. Nu skal I bare se løjer, hvad jeg har her i ovnen. Vi har ekstremt mange rester fra i går. Vi kom til at lave alt for meget mad. Vi grillede. Vi havde Franne, og så Peters plads til en Frederik over. Bare lige sådan lidt spontant hygge. Og så grillede vi spare ribs, og vi har alt det her tilbage. Så jeg har bare lige varmet det hele. Og så lavede Franne og jeg denne her salat. Det var, der er kartofler i. Vi kogte nogle sådan små kartofler. Og så spinat og tomat, mozzarella, asparges, rødløg. Og så lavede vi en dressing ud af græsk yoghurt og hvidløg, dild, salt og peber. Mum, så får man det her. Så det er min aftensmad. Jeg er helt ekstremt træt lige pludselig, men jeg tror, det er fordi, at jeg er sulten egentlig. Eller lige har brug for lidt energy. Nej! Nu tager jeg alle de her spare ribs med over, fordi det skal alligevel smides ud, så må jeg bare lige se, hvad jeg kan spise. Eller hvad? Jeg er faktisk ret sulten. Okay. Jeg vil gå over i sofaen. Og så vil jeg se et eller andet. Jeg vil se noget, som Peter ikke vil se. Kender I det? Hvis man bor med sin kæreste eller sådan noget. Peter vil for eksempel altid YouTube, så det kan være, at vi sætter mor til lidt YouTube. Det er altid dejligt med sådan en aften. Nå, jeg var jo træt, som jeg fik fortalt. Så jeg lå bare og så lidt. Landmand søg kærlighed og spiste min aftensmad. Spiste alle de der spare ribs, vil jeg bare lige fortælle jer. Det er lang tid siden, jeg har spist så meget. Jeg har lige været i en periode uden appetit. Jeg har lige mit hår helt op. Og så skrev jeg lidt med min veninde, og så havde hun nået så meget, siden vi gik fra hinanden tidligere i juli på min klasse. Og jeg havde bare ikke noget skid, så nu tænder jeg fjernsynet. Whoop! Hun havde noget alt muligt, jeg havde ikke noget en skid i forhold til, hvad jeg skulle. Så skrev min, så jeg sådan, okay, nu gør jeg det. Nu kommer jeg i sving. Så jeg har lige fået fikset lidt vasketøj og ryddet op i køkkenet. Ikke noget, der var sådan spændende at kigge på. Og nu skal jeg bare lige have redigeret en podcast-episode færdig, og den uploadede klokken, den er også 10. Og så har Peter så spurgt, om jeg vil hente ham igen, og det havde vi snakket om tidligere, hvor jeg var sådan, måske. Og mit problem er, jeg kan godt lide at være sød med sådan noget. Jeg kan også godt lide at køre en tur. Jeg synes bare, det er meget at køre til Ørestad sådan 3 gange på en dag. Eller hvad? Er det bare mig? Nu vil jeg ikke lige se. Looks like this. Vi redigerer vores podcast i Final Cut Pro, hvilket måske er mærkeligt, fordi vi har købt Hindenburg, hvor vi optager som et program til det. Det er ikke sikkert, at jeg ved noget om det. Men det her program har jeg altså godt styr på, fordi det har jeg altid redigeret videoer. Det der er sådan er mest effektiv, og så er det det, jeg også sådan holder op fra. Så nu har jeg bare lige redigeret det her podcast. Der er noget galt med den her mus. Jeg ved ikke, hvad det er. Den kan ikke sådan swipe til siden. Så mærkeligt. Nå, det er en ny dag. Dagen efter. Jeg endte med at hente Peter, og så var klokken ret mange, der vil komme hjem, så direkte i seng. Så der skete ikke så meget mere i går. Jeg har lige lavet mig en frokost, og jeg har været inde og fået lavet en ny negle. Den vil jeg lige hurtigt vise jer. Jeg har fået lavet fransk kant med, I ved, det der glaze, Hailey Bieber-agtigt ovenpå. Jeg får næsten hele oven på alle negle, jeg får lavet. Det synes jeg bare lige giver lidt ekstra touch. Jeg får dem lavet Banana Sander. Ikke sponsoreret. Bare ekstremt glad for det. Virkelig det bedste sted, jeg nogensinde har fået lavet negle. Men jeg har taget mig et glas hyldeblomst med dansk vand. Og så har jeg lavet mig, det er simpelthen min absolut yndlingsfrokost for tiden. Det er knækbrød, de har sådan tynde knækbrød. Og så er det med kalkunpålæg. Og så tager jeg en avocado med lidt sådan en teske græsk yoghurt. Og hvidløg, salt og peber. Maser det. Putter det ovenpå, cherrytomater og dild. Og det er så lækkert. Mumme, mumme, mumme. Det vil jeg spise nu, og så vil jeg faktisk komme i gang med at redigere den her video, så den kan komme op til jer very soon. Måske i dag. Og så håber jeg, at I har det skønt, og I kunne lide den her video, og så ses I bare. Nej.
Hvis I har set noget hertil, så synes jeg, I skal gå ned og skrive avocado. Og så ses vi bare i min næste video. Hej!